Velkommen tilbage til Danmarks sygeste julekalender. I dag er det simpelthen 5. december. Kan I gætte, hvad dagens episode starter med? Det er en genstand. En halv genstand. Jeg står med isstang i hånden, så mine fingre er fucking glatte. Julemanden er en nar. Du var ved at gribe med skabslågen. Det var lidt nice. Hvis den bare var det, han også, så det er fint. Ja, man god, hva'? Julemand kom med de fucking genstande. Yay! Dagens genstand. Ja, det er en mokai. Det er en mokai, og så kan jeg røbe så meget, at en af de isterninger, der har været i vores bukser, den er simpelthen også kommet ned i. Lad os smage. Ja. Der slukker den lidt, den også isterning. Den kan jeg kraftedeme ikke lide. Jeg synes, den er sur røv. Jeg husker den faktisk som værre. Ja, den har bare været på markedet længe. Jeg forstår ikke, at den ikke er udkonkurreret af shaker og sådan noget. Det har jeg ikke bare lort generelt. Ja, det er det. Fuck mokai. Lort. Det er næsten en udfordring i sig selv bare at drikke. Ja, det må man for satan. Vi har en udfordring for i dag. Julemanden, den kan lade være med at drikke øl. Læg øl ned, julemand. Du skal ud og køre i kanen senere. Jeg er for fuld til det her. Hvad siger vi her? Der står simpelthen brændt armhule hår. Yes! Hvor er det fedt. Ja, det er lidt ærgerligt. Det tager nok lidt tid for at gå ud, men lad os brænde det. What the fuck? Du er så fuld, julemand. Mens vi sidder og brænder, så vil vi lige få læst dagens spørgsmål op. Hej brevkasse. Jeg har for nylig begyndt at gå til fester med mine venner. De har alle sammen prøvet at snave, og nogen også mere end det. Blinkesmiley. Jeg frygter virkelig mit første kys. Skal jeg være bange, og hvor ofte må man sige i 15 år? Det lugter. Jeg glemte ikke at høre det fra helvede, så du skal have skovbrænde. Så det var noget med nogle fester. Der er mange af hendes venner, som allerede har fået deres første snav. Og mere end det. Og mere. Og det var en pige på 15, og til det har jeg bare at sige, at det har jeg virkelig ikke lyst til det. Du skal ikke sætte ild til mig. Nej, jamen, jeg skal jo sætte ild til dig. Okay, gør det. Kan vi få det skilt ud, for han trækker tiden? Det plejer det mig, hva'? Jamen. Ej, det skal du bare. Jamen, jeg kan ikke nå. Det er fordi, når du bevæger den, så går den ind i din arm. Lidt mere dilemma-spørgsmål. Ja. Altså, jeg tænker umiddelbart, at siden hun ikke har fået sit første og hendes venner har, så er hun nok en grimme af flokken. Ja, og det tænker jeg også. Det kan egentlig godt være, at du ikke skal være så bange for det, fordi altså... Der er ikke nogen, der gider. Okay. Men faktisk er der altid nogen, der gider, når man er pige. Altså, jeg synes bare, du skal... Der er altid nogen, der gider, ja. Så jeg synes bare, du skal lade det komme naturligt. Du kan altid skrive til dig. Lad os snakke med at brænde, det er ikke? Og du vil. Det gør sgu lidt ud. Prøv at svare lidt seriøst på det. Hvis du kan, så lad være med at sigte efter de kønne. Hvis du er køn, så lad være med at være nær i. Så skal det nok komme af sig selv. På den måde, lad os gå. Nu vil jeg gerne have, at vi brænder lidt med dine armhuler. Jeg vil gerne vurdere den her, mens du brænder. Kan du sidde stille, mens du vurderer måske? Nej, så brænder vi lidt. Jeg tror, du har dårlige hår, de vil ikke brænde. Den her, den vil jeg gerne give en 2 ud af 5. Den synes jeg simpelthen ikke har været på niveau med de andre, og det er aldrig noget, jeg vil købe igen. Jeg synes også, den smager pis. Men 1 ud af 5, det er altså også til det ekstreme. Det er jo ikke lort. Nej, det er det ikke. Det er ikke en rekord for Tyskland. Det er det. De kraftede med ringer. Det er godt, at vi ikke har været i Tyskland. Ja. Kæft, der kom videre. Skål og bund i lorte mokai. Og kæft for den klam. Og med alt det overstået, så takker vi af for i dag. Det var den 5. december. Vi ses igen i morgen til den 6. december.